Okay, vi starter med at sende en besked, og nu skriver jeg så bare lige, hej Camilla. Og så sender jeg den. Og så skal jeg så skal jeg vælge en kode her. Og så tager vi en overfald. Tager den her blå lyseblå. Yes. Og så ryster den for at sende den. Du har connectet den til min. Yes. Okay, og det gør jeg så godt, det er, at jeg går ind på Twitter. Så opdaterer jeg lige. Så kan jeg se her, Mathilde har sendt en besked. Så kan jeg trykke på den her. Så logger jeg lige ind. Så logger jeg ind, og så siger jeg, at det er kryptar, så den kommer hen til min kugle, så jeg kan lave koden. Og det var sådan en lyseblå, ikke? Mm. Så finder jeg farve, og så ryster jeg. Så, og så får jeg så beskeden her, hvor der står, hej Camilla.